fået en gæst i studiet. Hej Hannibal. God hjertelig dag, Jeppe. Hvor er det fantastisk at være her i Boogie. Mere bling. Mere bling. Jamen, sådan går det, når man skal rundt omkring. Så skal der bare lidt til. Hvor fanden kom det fra? Har du nogle stjerner? Det gik meget hurtigt. Ej, hvad er det vildest, mand. Det er jo fordi, du præsenterer jo stjerner, der nærmest blinker her i Boogie. Det tror jeg er den bedste præstation, vi har haft i meget lang tid, det her. Okay, jamen det er jo stjerneklart, kan jeg se. Det er hænge på dig. Kanon, det er god stil. Hannibal, 2008 går live i aften, semifinalerne. Du er med. Hvad er dit talent, Hannibal? Mit talent, det er jo at sprede liv, sprede glæde, og ikke nok med det, vise mangfoldigheden. Det er jo talent i sig selv, der er brug for det. I dagens Danmark, så er der så mange, der skal passe ind i kasser, og det er det, vi skal gøre op med. Det er, at vi skal vise glæden, det vi brænder for, ikke lægge bånd på os selv, hvis vi netop har nogle talenter. Og der er mange forskellige, og mit det er at være med til at åbne op og ligesom vise, at hey, her kammerat, der er også en måde at gøre tingene på. Hvordan kan du melde dig til talent? Jamen det var jo fordi, der var 3 forslag til det, og min lærer ringede mig op og sagde, Hannibal, jeg kan ikke stille mere op med dig. Og så sagde jeg så til mig selv, hvad fanden gør jeg så? Så sagde jeg, så prøver jeg at ringe til dig, og jeg kunne ikke komme igennem til dig hjem. Jeg er meget optaget. Det var der. Jeg prøvede at ringe, så fik jeg fat i dit skuldnummer, der kom jeg heller ikke igennem. Så tænkte jeg giver op, hvad gør jeg så? Jamen så fik jeg så til sidst igennem, at det var sgu lige det, jeg skulle. Stille op selvfølgelig, Talent 2008, hvis du kan nå det. Og det var simpelthen det, jeg gjorde. Og så lige pludselig stå i Folketeateret for nogle dommer, og så en Peter Aalbæk, som faktisk ligner mig bare en ældre udgave. Hvad var det, der sagde, du skulle gøre det? Jamen det var simpelthen så rent spirituelt, jeg fik den igennem. Det er jo sådan, når man arbejder, man er født med de sider. Så det kan man godt sige. Lidt direkte for åndverden, så er der lige en guide, der træder ind og siger, hey Hannibal, du har noget her. Tag fat i den mulighed, der byder sig. Det er sådan egentlig, det er spirituelt. Det er ikke altid, vi bare lige kan hente og få. Man får de ting, man er klar til at få. Sådan er det. Super cool. Så det er jo totalt fedt. Og så ligesom kunne komme ind og ikke nok med det, og så stå her sammen med dig og lige fyre den af, mand. Og du ligner mig jo for max meget. Jamen, det er det røde. Ja, det må det være, mand. Det er jo knald, det er jo ikke bare bling. Og der er mange på vej her ind til Boogie, som sagde til mig, jamen Hannibal, jamen er det dig? Fordi så skal jeg vende mig om, og sagde, nu må du stoppe, så jeg lige i metroen, var nogen, der sagde, jamen der har vi Jeppe, den nye seje vært for Boogie. Så må jeg sige, desværre, det er ikke mig, der har ham den nye seje, fede vært. Hannibal, før du går amok med maskingeværet igen. Vi skal lige se et klip fra din audition. Ej, hvor vildest. Er du klar? Ja, for søren, mand. Vi ser den. Kom med den. Martin, han er dybt imponeret. Ej, han har aldrig set noget lignende. Hannibal, hvad sker der for dig, menneske? Jamen, hvad sker der? Det er jo livsglæde på højeste plan. Mange, når de går ud i byen, så handler det bare om at fyre den af og feste, og det er jo netop det, jeg gør. For mig er det også kærligheden at have stået der i snart 24 og kan fejre ikke nok her, og så med dig og Boogie og sammenligne seere, altså man kan fejre 24 år på scenen. Det er jo fantastisk, og så gør det med kærlighed for både den, man er, men også lade det udstråle, lade det komme igennem og ud til alle. Det må man sige, det gør. Det må man sige. Ja, jeg har altid sagt, bare man er stille og rolig, og der ligner du mig jo meget. Bare man ikke er vild og voldsom. Bare man er stille som dal og lang, så kører det. Men det her, det var ret ekstremt vildt. Man må sige, der blev rullet lidt ud. Jeg kom vist til, som jeg skrev til mange på Facebook og MySpace, jeg kom vist nok til at rulle mig lidt ud. Hvad kan vi så forvente i aften? Bliver det lige så vildt som det her, eller bliver det lidt mere on the low? I aften så bliver det jo simpelthen et smukt glimt af galskab. Forstået på den måde, det kunne have været dig, der står der simpelthen. Fordi det handler jo virkelig om at vise ikke kun bare lidt nyt, men at sammenføre 2 forskellige bidder af 2 genrer, man simpelthen viser for et bredt publikum. Og kan det overhovedet lade sig gøre, det får vi opleve i aften. Og ikke nok med det, 2 normale sider Hannibal, der lader sig vise i 2 fantastiske professionelle dansere. Jeg regner med, at du skulle med, fordi du kan jo dansetrinene. Men du har set mig backstage, ja, yes, der kører robotten og hele muligheden her. Præcis, du har den. Og jeg regner også med dig på sidelinjen her. Jeg tænkte, du skal sgu da med ind og danse, men så hører jeg så, at du var optaget. Så tænkte jeg, det var godt, det ikke var ligesom et toilet, så skulle man gå videre til næste år. Men derfor var det jo totalt fedt jo, lige pludselig med danse. Jeg nu tager på. Det er maskingeværet, der må tage nogle patroner ud. Jeg vil sige mange gange held og lykke med i aften. Jeg skal til at præsentere den næste. Okay. Nummer 1, eller vil du ikke gøre det? Jo, det så jeg skal holde weekend. Ej, hvor du får den her, og så flytter jeg ud, ikke også? Okay. Held og lykke i aften. Og okay. God weekend, champ med ude. Tusind tak. Jamen, stjerner der blinker i Boogie, og mine damer, ja, det er jo fantastisk. Ikke nok med, at Boogie har fået en af Danmarks mest fantastiske værter. Her taler vi netop om Mr. Jeppe. Folkets Jeppe. Jeppe over dem alle. Ja,
Da han drøner af, og jeg står her, mine damer og herrer, og ikke nok til alle sammen med min kærlighed for det, kan jeg præsentere den næste på listen. Det er musikken, det er cremen af toppen, var jeg ved at sige. Det er cremen af poppen. Vi taler virkelig om kærlighed for virkelig at være den, man er, og brænde igennem med det, man brænder for. Vi taler om inden ringer den næste placering, der taler vi om Tokyo Hotel med et fantastisk titel. En titel, der nærmest kun kan synge, som meget passende hedder Scream!